Ja, så er der jo Erhard. Jeg lavede sin tid en, der hedder Dybbøl Mølle Maler Helt og Helvede til. Og den står jeg i hvert fald ved, og det gør den stadigvæk. Og jeg havde lavet Dybbøl Mølle, og han havde kritiseret den Sønder og Sammen. Og jeg tænkte, da jeg kom med Nervebo og to musikere, og Erhard, han havde en tale først, og han har jo ordet sin magt. Det ved vi jo alle sammen. Han kan jo lægge en sal ned. Han er en af Danmarks største showman, hvis man siger det på den måde. Men. Så havde han lavet en sideløbende sag, som hed noget, at Dybbøl Mølle Maler skulle meget godt alligevel. Ja, men der kunne jeg ikke rigtig give ham ret. Det kunne jeg sgu ikke, fordi jeg synes stadigvæk, det går helvede til. Men vi mødes i hvert fald ude i Gladsaxe. Og da jeg kom med mine to musikere, kan jeg huske, så hørte jeg Erhard, han snakkede derinde, og han har jo sin magt. Han er jo virkelig en entertainer af rang. Og så tænkte jeg, så skal der altså derop, ikke? Men jeg må indrømme, jeg fik chancen. Kom op, og så fyrede jeg mit program af. 20, 25, 30 minutter, jeg kan ikke huske det. Og jeg har sat på første række. Men så kogte, hvis jeg må bruge det udtryk, så kogte salen. Fordi jeg havde jo en melodi om den der med møllen og sådan noget der, og så fik Erhard altså lige en, må jeg sige det, mildt en år snuden, og han sad på første række. Men han tog den med et smil. Erhard, hvor mægtige bror, du er simpelthen konge af poppen. Kære Erhard, vi jubler i kor, hvad skulle vi have gjort uden dig? Erhard, vi håber og tror, du kom for at blive på toppen. Superstjerne, hvor er du dog stor, hvad skulle vi have gjort uden dig? Bye.